Fordi at vi gerne vil være med på den her lidt mere grønne bølge, for at passe lidt mere på Ja, vi prøver igen. Jamen for det første, fordi vi kunne spare en hel masse penge, og så fordi vi gerne ville være fri for alt det vedligehold, der var med vores pillefyr. Vi gad ikke at fylde piller på og rense. Og så i forhold til, hvis vi engang skulle sælge huset, ville det give en masse mere værdi. Og så ville vi også gerne være lidt med på den her grønne bølge og passe lidt på miljøet. Jamen, jeg tror egentlig mest, det var min mand, der satte det hele i gang. Han ville gerne af med vores fyr. Og så startede han med at finde ud af med varmepumper og sådan noget, og så hørte han om Bodil Energi. Og så kom vi også ind på solceller derfra, og så kunne det bare besvare sig for begge dele. Jamen, vi har faktisk allerede begyndt at få besparelser i vores økonomi nu. Selv med finansiering igennem vores bank vil det blive 1000 kroner billigere om måneden at få installeret både varmepumpe og solceller. Og det bliver jo kun bedre, jo mere tid der går, fordi at solcellerne har betalt sig hjem efter de 5 år, og så bliver det jo bare mere og mere.